What's up, alle mine dejlige og freaks. Velkommen til endnu en dejlig video, der er for tabt. Og i sidste episode, så kom vi altså til den her, tempelbyen. Og vi fik ligesom, indkvarteret os her. Og der begyndte vi lige at, fik lavet lidt herinde. Jeg har lavet lidt om på designet siden sidst, bare en lille smule. Bum. Se her. Jeg begynder at blive afhængig. Du har høstet 100 weed. Nej, jamen tak for det. Modtager 2000, yes, yes. Så. Åh, det er så åndssvagt. Vi skal lige savne sådan en lille smule ned. Sådan der. Godt. Der fik vi lige 32 sheets. Det er sådan set ikke så tørset igen. Så jeg tænker, det fyrer vi lige ned der. Og så går vi lige ned i bunden. Men jeg har altså siden sidst fået høstet en lille smule. Som I kan se her, så har vi lidt weed her. Og der tænker jeg faktisk, det skal vi lige se, om vi kan lave om i dag. Og komme ned og få solgt i smokebyen. For det er jo sådan, at den her gang her, det er ikke sådan bare et smoke marked, men det er en smoke by. Eller ikke, undskyld, en smoke ø. Der er også kommet en smuk by, men det er sådan noget helt, helt andet. Det er faktisk, at vi skal tage sådan en tur derhen, bare lige for at vise den. Det kunne egentlig være hyggeligt nok, tror jeg. Det er, hvis du spørger mig selv, den mest hyggelige by, der nogensinde har været. Eller ikke nogensinde har været, men det er i hvert fald den fedeste by, hvis du spørger mig i det her kvarter. Så det er faktisk sådan lidt, jeg har det der fantastiske YouTube-hus, vi engang skal ind i. Men det er lige før, jeg tænker, at smuk byen, der skal også bo i et stykke tid. Det godt. En helt anden her Black Friday. Jeg vil endnu ikke afsløre endnu, men vi er i gang med at kogle ting op hernede i min sorte kælder. Med nogle specielle ting, som vi kan lige sådan prøve at se her. Man kan ikke se rigtig, hvad der er på det. Og eventuelt andet Black Friday. Der kommer i hvert fald nogle ting, som, lad os bare sige sådan, der kommer noget Black Friday, som man kun kan købe Black Friday, og det bliver ikke nogen kits, men det er sådan noget, man måske kan være heldig at få nogle enkelte items, som er rimelig epic. Lad os bare sige det sådan. Så vi holder lige til det, men indtil videre, men der kommer i hvert fald noget Black Friday halvløjse. Dit Easy Ranks Light virker ikke med staff. Easy Ranks Light, jeg har det ikke Easy Ranks Light på. Det ved jeg ikke lige, hvad han mener. Godt, hvis vi lige går herop, og så laver vi lige vores, jeg tror faktisk, det er noget med, i stedet for, er det ikke høbander, der sælger bedst, så hvis vi lige går over og snupper alt vores gear her til at starte med, og så går vi lige herover, så tager vi bare en af gangen her, undskyld, bum, så har vi lige 64 høbander i attack, og chok. Første høbælde, ja tak. Du modtog 100. Du har samlet 25 høbælde. Ja, jeg fik lige to i en, ja tak. Det var egentlig ikke helt så tosset, det der. Godt, vi har ikke lige helt, det var lidt irriterende. Til, men så må vi lige prøve at taste dem lige lidt rundt her. Kan vi ikke lige tage alle sammen på en nu her? Oh. Det gør sådan der. Så har vi ikke nok til en. Så tager vi lige lavet to brød. Og så sådan der. Nu har jeg første brød. Yes! Ja tak! Det er bio. Det var forkert den der. Det er beautiful. Godt. Jeg tror godt, vi kan lade os tørre. Så tager vi lige et kit smoke monster. Ja tak. Så tager vi lige lidt protection på her. Fordi det er som altid en freaking god idé. Godt. Let's do it. Så løber vi ud her. Bum. Der er mørkt lige nu. Det er fair nok. Det er sådan set dejligt nok. Så det kan vi godt bruge til noget. Så skal vi bare lige en tur hen til smokeøen. Koster 100.000 at tage hen. Det er sådan lidt rib. Nu er det lidt mørkt, så derfor så går vi lige ind og tager min resource pack her på. Bare lige for at I kan få lov til at se det hele. Ikke? Man kan sige, det er ikke for at som sådan gerne vil snyde, men det er fordi, altså bliver jeres oplevelse meget ring.
Okay. Og det er den der nede, der står og knager i mig, den lille lort, man. Godt, jeg mener, at de høballer herovre, det er sådan en cirkus herhen. Ja, det var faktisk måske lidt en lang omvej, det her. Jeg tror, der er sådan en lille... yes, der er en lille stald herover. Og der er temmelig sikker på, at det er her, vi skal hen for at komme af med den her. Som I kan se, så er der en masse zombier og forskellige ting. Og skeletons. Og alt muligt lort, som spawner her. Men det er sådan set... Det er fair nok. Det er sådan, det skal være. Kan man sige. Hvis jeg lige går hen her, bum, falder ned der, bum, bum, falder ned her. Tjing! Au, man, fall damage. Kan vi lige... Er det healing der? Yes, splash potion of healing. Godt, beautiful. Så løber vi bare lige herned, og så skulle vi meget gerne kunne sælge. Nu skal jeg lige sikre mig, at jeg ikke hopper ind i et eller andet dumt her. Sådan der. Hey, bells! Bum. Sælge her. Bum, bum, bum. Så fik vi lige... Og vi fik halvanden... Okay, god shit penge alligevel. Ja, er det ikke millioner, det der? Eller... Ej, det er 7. Åh, 5 sekunder. Jeg skal lige sælge brødet her også. 3... Ja, 7,7 millioner. Åh, så det er sådan lidt en... 14, 15, lidt over 15, 16 millioner lige fik der. Ka-ching! Så er der penge til Molles, til Molles hytte igen. Det er dejligt. Det er sådan lige lidt mere at have penge hele tiden, det her. Det kan være lidt besværligt. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvor det her ind. Jo, det er vist herinde, vi skulle op. Yes, det er det. Så skal man nemlig kravle op her. Der er vist ikke lige, man kender udgangen til den her. Hov, man kravler op via det her vand. Det kan godt være sådan en lille smule besværligt. Men det er bare lige her. Og så finder man lige den knap der. Yes. Og så svømmer man hele vejen op. Beautiful. Og dejligt. Så skal man simpelthen kunne undgå de her skideringer der. At de dræber en. Men det burde ikke være så svært igen. Sådan der. Velkommen til smuk by eller øen. Tak for det. Vi kan også lige at tænke, nu når vi så lige er i gang, så kan vi lige til hurtigt og vise den her smukby. Og det er sådan, man kan sige, normalt så har ikke de andre byer ikke vist nu, men det er fordi smukbyen, den er helt ny. Og den er beautiful, og jeg vil gerne lige vise den lidt. Fordi at den er lidt, lidt stolt over. Jeg synes i hvert fald, den er rigtig lækker, den smukby. Så vi har et lille spawn her område. Og vi har vores point shop, vi har vores achievements, som altid. Vi har vores ballondyr herover. Så har vi, hvis vi lige løber herover. Så har vi herover, der har vi lidt casino derhen. Bum på dum. Vi har her, der har vi vores shop. Noget med PvP i. Der er PvP i den her by forresten. Det er noget en del af de andre byer der ikke er. Så det er der lige her. Så er der, skal vi se her. Bum bum bum. Jo, så er der min her. Og hvis nu bare lige... Vi kunne lige feed igen her. Sådan der, så vi kan løbe. Der er lige en lille bitte min herinde, men den her min, den genstarter ekstremt. Den burde genstarte hver gang, så sådan er tæt på tom, ikke? Og på den måde, så... så fungerer det bare. Så godt. Yes. Derudover, så har man sådan nogle boliger som dem her. Og det er lidt specifikke, specielle ved de her boliger. Det er, at for det første, så er de gigastore. Meget større end alle andre byer, eller alle andre boliger, der er nogle små steder. Der er også kælder her. Sådan der. Whoop, whoop. Men noget andet meget, meget specielt ved de her, det er, at alt på den her grund, det kan smadres. Så man kan smadre det her. Det der, og man kan smadre det, så lige det, man har lyst til, og ændre på det. Man kan også grave hele huset ned og begynde at bygge noget andet. Som man kan se for eksempel herovre, der er de valgt at hive en del af undergrunden af. Og hvis vi kigger her, hvor der en har valgt, det er Instance Gaming, og bare tage hele lortet og indpakke i guld. Så bare lave en kæmpe farm. Det er så knap så flot, kan man vist godt sige.
at blive enige om. Men han har jo, skal man sige, en kæmpe grund, hvorpå han kan bygge her. Det går så, det her, det er toppen, kan man sige. Ja, så kan du ikke bygge højere op, men det er så også rimelig højt af det. Så man kan lave nogle vilde, enten bare farm her, eller nogle fede bygninger. Så det er en meget speciel by på den her måde, kan man sige. Du kan se, at Butsen lige overfor her, han er bare fuldstændig, hvad hedder sådan noget, jeg ravede det hele ud, for så at lave noget andet der, som han så ikke kom i gang med nu, kan jeg se. Så det er altså en nice lille by, den her smukbyen. Jeg kan rigtig godt lide den. Det der selvfølgelig er, lige er med smukbyen, som jeg måske egentlig ikke lige har sagt endnu, det er, at smukbyen er kun, du kan kun, skal man sige, komme ind i den, hvis du har den rank, som hedder smukbyen. Og, eller ikke smukbyen, smukmonster. Det er også derfor, den hedder smukbyen. Det er fordi, den er faktisk den der, har du set den nye rank, smukmonster? Det er faktisk, eller ikke det faktisk, men det er kun for folk med smoke monster ranken, som kommer til at kunne, eller som kan bosætte sig i den by, sådan hedder det. Så det er sådan en lille ekstra hygge, nykke ting ved at være, ja, ved at være smoke byen. Så er der faktisk lige en anden ting, hvis vi skal lige se, jeg tror, at videoen er snart ved at være slut. Og det er set nice nok. Vi skal faktisk lige, nej, vi tager lige hurtigt her. Jeg kan ikke huske, om vi har gjort det. Det burde faktisk have gjort tidligere her. Men skal vi lige komme herop. Herover. Ej, den er allerede tømt. Okay, der er en, der har tømt den. Men den her farm, den giver os rigtig, rigtig godt vejr. Skal man sige, blad på dem her. Det giver os 48.000, tror jeg, der er lige pt. Så kan I godt regne ud, at der er altså en del i 100.000 her, som man bare lige kan tage med gratis, så tjek den, tag det, snup det, vær smart. Det giver sig mere end at klare parkouren der. Man skal selvfølgelig også lige aflevere det, men sådan er det. Jeg vil lige gerne slutte af med at vise en lille, skal man sige, noget vi er i gang med at lege med lige pt her, fordi at vi har fundet det her beautiful, beautiful plugin. Og så vi prøver at tage et lille batteri her bare. Så sidder vi her. Boom! Prøv at se. Altså, hvad sker der lige for det der? Helt seriøst. Sådan et batteri her, der står og skyder fyrkeri op. Så kan man selvfølgelig sætte flere siden af hinanden, hvis man vil. Man kan også tage noget helt andet, f.eks. en fountain her. Og sætte den ned. Som laver sådan en, det er lidt ligesom sådan en batteri, der sådan skyder spark, hvad hedder det, gnister op og sådan nogle ting. For fyrværkeri. Det er så lækkert, det her, synes jeg. Det er virkelig in my heart, mit hjerte, så giver det bare en rigtig, rigtig hyggelig stemning. Nu ved jeg godt, der er først jul her. Men det her, det giver så også bare en hyggelig stemning i forhold til nytår, som vi også kommer ind i på et tidspunkt. Så yes. Men den står bare og kører lidt tiden ud. Altså, det er sindssygt lang tid, når den kører. Så vi overvejer lidt at få lavet sådan en lille fyrværkeriplads, hvor at, oh, shit, at det er muligt at kunne bruge noget af det her, og så nogle måder på, at man kan få fat i det. Så det tror jeg i hvert fald, at det er helt klart noget, som som jeg selv glæder mig til her, at her og lege lidt mere med ting i den stil. Ej, der var lidt lag. Der var lige lidt lag. Så det var så fra min side. Jeg tror ikke, det kører stadig VPN eller et eller andet. Altså TPS'en, den kører bare grøn over det hele, ikke? Men yes. Ved du hvad? Alle dem, der er free, så tror jeg, det var alt for den her video. Og så håber bare, I har det fantastisk. Godt, indtil vi ses næste gang igen. Ej, der kluder i det. Gør det godt. Hej hej! Too far to carry by, huh? It's a distant memory, slowly drifting apart. I can't be forced to make the call. Rejection's gonna make me fall too steep. But I plan to show up.